værste dekonstruktion. Det her, det er jo altså, nulpunktet på Lidoen. Det er jo det, der svarer i virkeligheden, fordi at min... Og der er det jo vigtigt, min, når den nu robber fuldstændig fast, ja, på en del af den her cirkel. For eksempel her, her, ikke? Der rører den. Den der eneste. Ja. Og herover er den fri. Der er det fri, der er i ja. Og man så begynder at skrue på de her fire skruer, der i virkeligheden trækker centret i alle retninger, så er det vigtigt at kunne vende tilbage til det samme udgangspunkt, når man har skruet, især over på nogle af de andre her, og man vender den på hovedet for at spænde kontra. Så derfor er det vigtigt at altid have samme punkt ind mod maven, og det kan jo så passende være nulpunktet. Omkring 38. Og så det der med, at man kan ikke vide, hvad enkelt skrue, hvad det gør, før man har mærket efter. Nej, fordi det kan godt være håndtaget, ligesom er stramt herovre. Men det kan jo godt betyde, at det her over modsat side, at den i virkeligheden støder på. Det er det, vi skal finde ud af, hvor det er. I virkeligheden er det ikke så vigtigt at finde ud af præcis, hvor det er, men det er så vigtigt at vide, hvad det er for skruer, der får den til at holde op med det, eller flytte robben rundt på den anden side. Okay. Ja. Mm-hmm. Nu er de så alle sammen løsnet en lille smule. Og hvorfor løsner du dem nu? Og det gør jeg så for at køre kniven fra hinanden. Se, nu er det så ganske lidt. Nu kan det ikke høres mere, men jeg kan mærke det. Det er stadigvæk samme sted. Og så vil jeg prøve modsat, hvad, da du afleverede den, der var de her skruer herom stramme, og de her var løse. Okay. Nu prøver jeg at stramme her. Se, nu starter den der, og nu slipper den her. Før var det herovre. Jeg kan ikke huske. Var det den? Nej, det var den her, jeg strammer. Jeg har alle de ting, jeg får. Jeg skal spille mig. Så. For at finde ud af, hvordan de virker. I virkeligheden tror jeg, vi prøver de her to skruer. Du har ikke haft en video, så. Som stramme. Jeg så nu fik jeg det helt over til at være her, at den dropper, og hele det her stykke, er der ikke noget. Nu er det lige her. Og prøv lige at fortælle, før du gik i gang med det her, hvad satte du så indstillingen på, så fint som du kunne, eller knap? De knivene skal være så tæt på hinanden, så bare man rører skruer en lille smule, så vil der ske noget, så vil den støde på et eller andet sted. Men den skal ikke støde meget på? Nej, det skal være så fint, så du har noget, så du har et eller andet sted, hvor der er kontakt, og så et eller andet sted, hvor der ikke er. Fordi så kan du se, hvordan billedet flytter sig. Når du justerer på skruerne. Ja. Når du så får justeret på skruerne, så skal det gerne være sådan, at robbet holder op på hele cirklen. Når det gør det, så er du så nødt til at vente den på hovedet, løsne, stramme den en lille smule op, og så tilbage. Og det er den der cykliske onkel ved, og så trækker man den i det rette center, tættere sammen, og så får man det rigtige nulpunkt der, når den ikke kan komme tættere på.